For 63. 20. gang løber det sønderjyske fællesdyrskue af stablen i Aabenraa, hvor to solskinsdage danner rammer om denne traditionsrige begivenhed. I dette andet afsnit ud af fire kan du opleve, hvordan et af Sønderjyllands mest elskede landbrugsarrangementer finder sted. På pladsen summer det af aktivitet, og vi er her for at møde udstiller, arrangører og de mange besøgende, der bidrager til denne livlige atmosfære. I dette afsnit ser vi nærmere på dyreskuefrokosten og dens mange taler, men vi ser også på de mange dyr, der bliver præsenteret på skuet. Men vi starter med dyreskuets frokost. Velkommen til. Velkommen til årets dyreskuefrokost. Det er jo til en glæde at se så en masse veloplagte gæster, vi har med til bords. Og snak, den giver jo godt ved bordet. Det bliver svært nok at få et overinfo, eller få et skålinfo i hvert fald. Vi har i år kunne lykkes at få udsolgt dyreskueplads. Vi har rekordmange udstillet. Og det viser jo bare, hvor stærk en landbrugssektor vi går ind her. Og hver eneste jer, det er mødt op her i dag, det er jo galt vigtigt, at vi har dem med, så det er vi rigtig glade for. Dyre, der har vi også her, vi har 94 malkekøje udstilt, 84 køkvæg, og så kommer det ca. 70 heste, men de kommer først i morgen. Så det er vi også rigtig glade for, alle de dyre, hvor det er kommet til udstillingen, og det er vi rigtig stolte af, at det er så mange, der giver, bare gå på det dyreskue. Ja, vi har jo her en del udfordringer med vort vej her i hele efteråret og så hele foråret. Ja, faktisk inden vi nåede at blive færdige med forårsarbejde, selvom det var ret besværligt, så var det faktisk nærmere også det nøje at komme i gang med vandmaskinerne. Så det er et helt mærkeligt forår, vi har her. Men heldigvis kan vi da komme i gang med vandmaskinerne, også det har tilladelse i orden. Jeg har lige lavet Jan Ribe, jeg skulle lade være med at bruge for galt i det med de vandingstillader, Jan, så jeg skal nok lade være. Ulven kommer. Den kommer i flere henseende. Det er både bogstaveligt talt af ulven undervejs, men også af for landbrug. Vi står af for den udfordring, at vi står af for en kommende CO2-afgift. Hvordan den kommer til at udvikle sig, hvad det bliver og hvad det ikke bliver, det ved I vidt endnu. Man er sikker, at den grønne trepart med Søren Søndergaard fra Landbrug i spids, han skal nok arbejde for, at vi får mindst mulig CO2-afgift, så at vi stadigvæk kan mødes igen om 5 år og om 10 år, og så vi stadigvæk er navet landmand i Danmark. Det kan drive landbrug. Men vi danske landmænd, vi er jo også de mest innovative og tilpasningsdygtige mennesker, vi har. Så vi skal nok finde vej igennem en krise, eller igennem den der CO2-afgift. Og en igen eller den anden måde. Det har vi altid kunne lykkes med nu, og det forventer jeg, at vi gør stadigvæk fremover. Så har jeg lige en lille historie fra det virkelige liv. Det var lige to landbrugsmager med Jeppe. Jamen, vi kan kolde dem Christian og Henrik. De var ude og samle sten en hel dag. Og da de så kom til outen, så var de jo rigtig godt træt. Og så siger den ene til den anden, puh, har jeg godt nok træt, jeg skal hjem og slappe af nu. Ja, siger den anden. Og jeg skal godt nok hjem og flå min kones trusser. Nå, har du ævsker til det? Nej, men de klemmer sgu søjne, jeg kan ikke lure ham over med. Hvem det er Henrik, og hvem det er Christian, det må I så selv. Men det skal i hvert fald lyde en særlig tak til alle vores frivillige hjælpe, som vi har. Uden den utrættelige indsats, de har, de laver op til et dyreskue, under et dyreskue og efter et dyreskue, så kunne det slet ikke være muligt at stille så et arrangement over banen. I gør en kæmpe forskel, og vi takker jer for alt det, I gør, og alt det arbejde, I lægger i det. Yes.
fyrtårne for det sønderjyske fællesstyreskue har vi siden sidste år styreskue måtte tage afsked med. Poul Tolmer Frank døde den 12. oktober, cirka et halvt år før han kunne være fyldt 90. Anker Lund døde den 29. januar, 81 år gammel. For begges vedkommende var det pludselig et dødsfald. Begge var de i fuld vigør, ligesom de ønskede det, og sådan som de altid havde været. Begge har igennem årtier været involveret og dybt engageret i optimering af det sønderjyske fællesstyreskue og sønderjysk kvægavl generelt. Anker Lunds Anker var familien og slægtsgården Sønderbygård i Skodborg og de sortbroede. I mange år en ivrig udstiller her på fællesstyreskuet og samtidig involveret i og formand for organisationer inden for kvægavl, både på landsplan og i det sønderjyske. I flere årtier medlem af bestyrelsen for fællesstyreskuet, altid loyal og med blik for de bedste forhold for afvikling af et godt fællesstyreskue. Jeg kan huske, vi havde et møde i dyreskuebestyrelsen, og vi drøftede der åbningen af dyreskuet. På det tidspunkt var det med afhentning af borgmester og formand i hestevogn og åbningstale i ringen kl. 9. Men det var en tom ring. Der var ingen dyr, ikke noget liv. Vi drøftede så at få nogle dyr i ringen, og Anker fremførte på sin karakteristiske måde, så er det amen, en kan ikke åbne dyreskue uden dyr i et ring, og så er det amen, at vi udstiller og sørger for, at der er dyr i et ring. Når Anker understregede pointen med, så er det amen, så vidste vi, at det var vigtigt, og der kom dyr i et ring, godt hjulpen af kødfolkene. Anker var altid opmærksom og direkte. Man fik altid et ord med på vejen. Det var et år, jeg mødte ham på dyreskuepladsen, og han sagde til mig, det var en god dyreskuetale, du holdt. Jamen, sagde jeg, du var der jo ikke, Anker. Nej, men det sagde alle de andre. Jeg faktisk tror, at der gik rigtig mange år, før Anker var med til en helt dyreskuefrokost. Han skulle jo, som andre udstillere, gøre dyrene klar til bedømmelse. Anker var indbegrebet af det dyreskue, og på det sønderjyske fælles dyreskue, der var han i sit særlige S. I 1937 blev det sønderjyske fællesstyreskue efter års fravær genoptaget. Sekretæren var konsulent Jørgen Frank. Hans søn, Poul Solmer Frank, dengang 3 år gammel, kom således i 86 år til at følge det sønderjyske fællesstyreskue. Og i halvdelen af tiden sekretær for dyreskuet og konsulent for sønderjyske kvægbrugere. Begge opgaver kendte han fra barnsben. Poul havde generationers viden med i bagagen, men han var ikke låst i traditioner eller forfald til nostalgi. Poul forstod med forankring i og respekt for traditionerne at skabe fornyelse. Han var fremsynet og formåede at tilpasse og optimere fællesstyreskuet og organisationerne i takt med landbrugets strukturudvikling, som også inspirerede andre landsdele. Han var altid på vej, og som han sagde, evig stilstand er død. Poul var og Poul er en legende og en institution i det sønderjyske. De sønderjyske forhold lå ham stærkt på sinde. Poul var født i Hammerlev, opvokset på Als og Tønderegnen, ungdomsår omkring Rødding, Gråsten Landbrugsskole og arbejdsår i Vojens. Kort sagt en all-round sønderjyde, der kendte hver en krog af Sønderjylland. Og når kontrolkredsene blev ændret, kunne han præcis drøfte med assistenterne, hvilke biveje de kunne køre for at minimere kørslen. Sønderjyllandskortet, det stod for hans indre blik. Og via sit virke var han kendt af alle kvægbrugere, og via sin interesse og engagement kendte han stort set alle med både besætning, race, ydelse, navn, familie og bopæl i nævnte rækkefølge. Ungdommens 2 højskoleophold funderede og prægede Pouls dybe engagement i samfundsforhold, og især forholdene i grænselandet. Han var i en periode medlem af Sønderjyllands Amtsråd, læste dagligt flere aviser, lavede små udklip af artikler, som han brugte i samtaler med folk, han opsøgte eller mødte. Når Poul kom på besøg, smed han bilen foran døren, og altid så han kunne køre forlæns videre. For Poul var ikke til bakgear. Han ville fremad. For et par år siden sagde Poul til mig, ja, jeg kommer efterhånden til flere begravelser end fødselsdag.
Nå ja, sagde jeg, men så møder du jo også din gamle bekendte ved mindesamværet. Ja, men dem snakker jeg af møg med. Jeg ved jo, hvad de vil sige. Nej, jeg sætter mig ved de unge og får deres syn på livet. En stor glæde for Poul var hans to børn, Astrid og Steffen, og at han oplevede at blive både morfar og farfar. Savnet efter Poul og Anker, det blandes med glæden over, at de har levet og det, de har givet. Forfatteren E.P. Jacobsen, der døde som 37-årig, skrev i sit sidste digt: alle gode tanker kan slet ikke dø, før endnu bedre tanker er spiret af deres frø. Poul og Anker har med deres livskraft, optimisme og tanker lagt mange frø, der vil spire, inspirere og gro. Til evig stilstand er død, som der står i sangen "Jeg elsker den brogede verden". Mark Twain har sagt: der er ikke noget mere sørgeligt end en ung pessimist. I forlængelse af det kan vi så i dag i mindet om Poul og Anker sige: der er ikke noget mere glædeligt end ældre optimister, der ser fremad. Netop at forberede sig til fremtiden, også når det ser broget ud, og er og har altid været DNA'et for det sønderjyske fællesstyreskue. Derfor vil vi i dag, i deres og skuets ånd, ære og mindes disse to energiske fyrtårne. Ikke ved stilstand, men ved med optimisme i deres og fællesskabets ånd, livsbekræftende og for fuld kraft sammen synge sangen "Jeg elsker den brogede verden", og på den måde i deres optimistiske ånd se fremad og ære Poul Solmer Frank og Anker Lunds minde. 10. Evig stilstand er død. Tak fordi jeg får muligheden for at lige tale her med dyrskuet i Åbenrå, og du har ringet for en års tid siden, og om jeg har lyst til det. Ja, det havde jeg. Meget stor lyst til. Og det er en speciel ære for mig at stå her i dag, fordi at dyrskuet, det har altid været noget specielt for mig. Lokale dyrskuet hjemme i Skjern, men også rungskuet. Og jeg har faktisk kommet på dyrskuet lige siden jeg kunne gå. Dyrskuerne er en af vores kultur og vores fælles historie, og de er med til at repræsentere noget af det bedste fra dansk landbrug. Og dyrskuerne er med til at fremme det danske landbrug over for det øvrige samfund. Jeg har ikke tal på, hvor mange gange jeg selv har været udstillet på dyrskuerne, og mærket den stolthed og den konkurrence, der følger med. Det er utroligt vigtigt arbejde, vilje at forberede udstillingen af dyr på dyrskue. Også maskinhandlerne, der viser deres bedste teknologi, er en kæmpe, kæmpe stor opgave. Det viser vores formåen over for det øvrige samfund. Derfor vil jeg gerne sige en stor tak til alle, der udstiller deres dyr, der udstiller deres maskiner, for det er en kæmpe, kæmpe stor opgave. Det er en kæmpe stor afsal, man har hjemme for sin egen virksomhed, sin egen bedrift, og det kan jeg selv tale med om. I viser virkelig, hvad dansk landbrug kan præstere. Vi kan være stolte af dansk landbrug. Landmændene arbejder utrætteligt for at levere produkter af højeste kvalitet, og samtidig med, at vi tager ansvar for miljø og dyrevelfærd. Dansk landbrug har gang på gang vist, at vi er de bedste i verden. Jeg er pæverstolt over at repræsentere jer i Europaparlamentet. Vi står over for store udfordringer. Krigen i Ukraine, klimaændringer, CO2-udledning, cybersikkerhed, migration og alle de andre problemer, som ingen grænser kender. Derfor er det helt afgørende, at vi arbejder sammen i EU for at finde løsningerne. Vi har brug for fælles europæiske løsninger for at takle klimaudfordringerne. Der er ingen tvivl om, at landbruget skal kunne producere mere for mindre i fremtiden. Fordi der bliver langt flere måneder med det. Inden næste generation, så er der 2 milliarder flere, der skal have noget at spise. Og jeg tænker også, at de synes, at de skal have noget. Og de kan leve kildevand og kærlighed alene. Vi skal producere flere fødevarer til den stigende verdensbefolkning. Verden efterspørger flere animalske proteiner.
Og lige det i mente, så har vi stadigvæk nogle lande i Europa, som er selvforsynende med fødevarer. Fødevarer er blevet til sikkerhedspolitik, folkens. Kære venner, det bliver aldrig nogensinde umoderne at spise. Fødevarer er, som sagt, er blevet til sikkerhedspolitik. Og det er helt afgørende, at vi producerer fødevarerne, hvor der er mindst klimaaftryk. Og hvor er nu lige det er. Derfor skal vi prioritere, hvad jorden skal bruges til. Er det fødevareproduktion? Er det naturgenopretning? Er det skovrejsen? Er det solceller? Er det vind? Eller udtagen til vådområder? Vi kan nævne dem i en lang, lang række af områder. Og det er bare i Danmark, vi skal have den prioritering. Det skal vi have i EU. Fordi der bliver rundt på fødevareproduktionen. Og bare med den klimaændring, vi ser sydfra, hvor ørkenen breder sig fra Sahara op igennem Europa. Dansk landbrug er allerede et forbillede for resten af verden, kan jeg hilse at sige. Vi og jeg har en stor tro på, at vi finder løsninger. I EU der arbejder vi på at skabe fælles nye løsninger på landbrugspolitikken, der skal fremme biodiversiteten, kulstoflagring i jorden, etc. etc. Det bliver en nem opgave, der skal drikkes en kop kaffe eller to. Men jeg er overbevist om, at vi kan nå langt, hvis vi fortsætter med at være frontrunner i Danmark. Den nuværende landbrugsreform viser allerede sin virke. I år der blev det tilsået blomsterbrak, bestøverbrak, en masse. Det kan godt være, det lidt andre udfordringer, der har gjort det. Men det er mere for mindre. Men det tager tid at se resultaterne i virkeligheden. Vi kan ikke bare smide tingene ind i en regneark og tro, at det løser sig der. Det er kun i regneark, der er nulfejlskultur. Det er der ikke i virkeligheden. Virkeligheden er mere kompleks. Vi skal have givet tid til, at nye tiltag de virker. Og den nuværende landbrugsreform i EU, det er den grønneste landbrugsreform, der er worldwide. Det er den grønneste landbrugsreform, der er worldwide. Vi skal sikre, selvfølgelig sikre, at lovgivningen ikke skaber unødvendig bøvl og bureaukrati. Derfor arbejder jeg på en slankekur for al lovgivning, sådan vi får smidt de overflødige bøvl- og bureaukratikiloer. Lovgivningen skal smide fedtet. Mit initiativ omkring lovgivningsmæssig slankekur skal gælde al lovgivning, både før det vedtages og efter det har været vedtaget i et års tid. Den slankekur skal være med til at sikre og mindske bureaukratiet. Vi står over for store udfordringer, men vi har også mange muligheder. Ny teknologi i stallene og i markederne skal være med til at få os i mål. Planteforædling, kulstoflagring, metannedsættende foderstoftilsætninger, præcisionslandbrug, digital overvågning af vores husdyr. Mulighederne er der. Ny teknologi ligger der uden for vinduet og døren og venter på at blive taget i brug. Derfor mener jeg, at det er bedre med gulerod frem for pisk. Jeg vil hellere være med til at belønne den adfærd, vi gerne vil have mere af, frem for at straffe den adfærd, vi vil have mindre af. Jeg kæmper for hele produktions Danmark. Jeg kæmper for alle dem, der bidrager til hver eneste dag til at holde hjulene kørende. Kæmper for det frivillige Danmark, for alle, der gør en forskel og arbejder på vores fælles fremtid. Det er jer, der gør Danmark stærk, og det er jer, jeg vil fortsat kæmpe for i Europaparlamentet. Endnu en gang tusind tak til alle jer, der gør dyreskuet muligt. Jeres arbejde er så uvurderligt for dyreskuet, men også for dansk landbrug. Jeg håber, at I får nogle fantastiske dage her i Aarhus. Jeg beholder gummistøvlen på i Bruxelles. Tak for ordet. Marinehjemværnet er her i dag på det fælles dyrskue. Hvorfor er I det? For at vise flaget. Ja. Og det er for at få nogle flere frivillige til os og til Marinehjemværnet? Vi har rigtig mange frivillige nu, og vi er godt besat her i Aabenraa. Så vi er her mest for at vise flaget. Ja. Er jeres hjemme, hvad skal man sige, base her i Aabenraa? Ja. Ja. Hvad laver man inde ved Marinehjemværnet, når som frivillig? Som frivillig, ja, men jeg er under uddannelse, og det er jo meningen, vi hjælper jo
nærområdet ved redningsopgaver. Vi hjælper politiet, hvis de skal ud og sejle. Nu har jeg hørt, at de har fået deres egen gummibåd. Hvis det er en miljøforurening, hjælper vi til der. Vi har flydespærer med ombord. Og vi har en speedboy, hvis det er nogen, der har problemer. Falde i vandet, eller hvor de skal have assistance på havet. Vi kan også hjælpe en sejlbåd med at komme til nærmeste havn, hvis de har motorproblemer ud i stå. Som frivillig marinehjemværner skal man da være i stand til at kunne rykke hurtigt ud af. Det er lidt ligesom ved brandvæsenet. Ja, vi har en team. Vi skal gerne gøre det hurtigt. Jeg tror, vi er på 35 minutter i gennemsnit for at rykke ud. Hvad har I været ude på af opgaver her for nylig, hvis jeg må spørge? Ja, jeg har lige startet op, så jeg har ikke været med på nogen. De har reddet dem. Nogen, hvor de har fået kulilteforgiftning, og hvor de kom ud og fik dem reddet her for, det er vist et halvt år siden. Kræver det noget for at være med i marinehjemværnet? Det kræver, at du har noget fritid. Ja. Det er en stor hobby at gå ind i. Der ligger, nogen de ligger rigtig mange timer, og Sara der, hun er gået, hun har, tror det er 300 timer, hun har brugt fra nu af, fra januar til nu. Så tid er noget, man skal have noget til overs af? Ja, og det er en hel del, det er noget med noget EDB-viden, og det er en hel del kursus, du kan tage. Du kan jo, alt hvad du har interesse for, kan du jo få, hvis du vil have speedboat-kort, så kan du få det. Og hvis du kan bruge noget tid, så kan du få lov til at styre fartøjet. Så man kan sagtens gøre karriere inden for marinehjemmeværnet? Ja, vi har jo sidst her, eller det var en gang her i vinters, der, så siger jeg, det her uddannelsesforløb, det var lige skrottet der, for der skulle vi hjælpe flyvåbnet. Og de kom med en helikopter, og ui, der var lidt snak om, hvad sker det i Åbenrå? Der flyver en helikopter lavet rundt ude i Åbenrå Fjord. Og der havde vi så en øvelse der, hvor de smed på folk i vandet, og vi kom op i den, blev hævet op der, så fik vi en tur i helikopteren. Og det er jo for de forskellige værn, vi arbejder sammen og skal, og sådan, så vi bliver bedre alle sammen. Jamen tak, fordi vi lige måtte snakke med jer. Hvorfor er I rundt og lave lidt reklame her for Miss Syddansk? Jamen det er, vi kommer fra Syddansk Kvæg, og så synes vi, det var en sjov tilføjelse, også for alle børnene. Mm. Så vi prøver lige at komme der rundt og skabe en god stemning på den måde. Det synes vi er dejligt. Jamen, god tur rundt på pladsen. Jo tak! El Kallesen, I er her på det fælles dyreskue her i Åbenrå. I har jo med solcellepaneler at gøre. Jeg er lidt spændt på solcellepaneler. Er det noget, der stadigvæk kan svare sig at få op på folks hustag? For de fleste kan det, ja. Hvis de ikke tænker på at tjene penge på det, men sparer, så kan det godt tage sig. Og de små anlæg, jamen batteri, det er også en mulighed, men det skal kunne svare sig for folk. Hvis nu folk gerne vil have solcelleanlæg op på deres tag, og være lidt selvforsynende og sådan noget, jeg tænker også særligt, hvis folk nu for eksempel har elbiler og sådan noget, hvordan griber man så det an, og hvordan finder man ud af, om det er en god forretning? De ringer til os, vi får en snak, jeg kommer ud og besøger dem. Jeg også er det mere den personlige, det er ikke det der over internettet, bare det er personligt, fordi jeg vil gerne aflevere et ordentligt stykke arbejde til kunden, derfor er det personligt. Og er det i de fleste tilfælde, har der så kunne betale sig at få et anlæg op? I de fleste tilfælde, og ellers fortæller folk, at det ikke kan, fordi det er vigtigt, at de får noget, de kan bruge. Så derfor kan det lige så godt være et nej fra min side. Ja. Hele det her med, at man nogle gange overproducerer strøm og det, og det så ryger tilbage på elnettet, der skal man så betale nogle afgifter eller gebyrer, tænker jeg. Kan det bedre betale sig, om man ikke sender det tilbage på elnettet? Ligesom det er i øjeblikket, ja, så kan det betale sig. Men det sørger anlægget for at få de informationer fra netværket, og så slukker det ned for det, indtil man kan bruge det. Alternativet er, at man kan varme vand op, eller putte det i batteri, hvis man vil det. Men det koster selvfølgelig penge.
Hvem er målgruppen typisk for så et solanlæg? Er det folk, som har elbiler og bruger meget strøm, eller hvad snakker vi om her? Elbilfolk, de skal lige passe på, for det er en afgift, de mister, hvis det er, de laver selv strøm. Så det skal man så lige også have med i kalkylen. Men det er selvfølgelig godt at kunne producere sin egen strøm til sin elbil. Så det er stort set alle befolkningsgrupper. Hvem er det, I tilbyder solcelleanlæg til? Er det privat og erhverv? Eller? Det er privat og erhverv. Lige fra fru Hansen og herr Jensen, og til landmand Hansen, og til erhvervsvirksomheder. Og I står for både at skaffe solcellepaneler og sætte op, eller hvordan er det? Vi laver hele proceduren med snakken med kunden, får lavet en beregning af, kan det betale sig eller ikke betale sig, får snakken med dem, og planlægger så derefter, hvordan det kan udføres. Og nu senere kan vi også tilbyde, at det er nogle banker, der kan finansiere det for folk, og det kommer også. Hvad kan så et solcelleanlægpanel koste til et typisk parcelhus, lad os sige 100 kvadratmeter? Hvad ligger så noget i cirka i størrelsesorden af? Jamen, jeg vil hellere sige, at det er ud fra forbruget, fordi du kan jo have 200 kvadratmeter og kun bruge et lille strømforbrug. Så det er ud fra strømforbruget, og det tager udgangspunkt i. For eksempel et 6 kilowatt anlæg, som de fleste kender, det ligger omkring 60.000 plus montage. Mm. Så det er det størrelsesorden. Og de er blevet billigere de senere år. Så det er det, vi er. Jamen tak, fordi vi lige hurtigt må snakke med dig. Ja.